gæster. Velkommen til Københavns Rådhus. Jeg hedder Charlotte Jarls Olsen, og det er jo mig, der har fornøjelsen af at vie blandt andre jer to her i dag. Så tag mit hjerte i dine hænder, men tag det varsomt og tag det blidt. Det lille hjerte, nu er det dit. Sådan skrev en af vores dejlige digterinder, Tove Ditlevsen, for mange år siden i et af sine digte. Jeg synes, det er smukt. Det rører noget i mig, når jeg hører det. Og jeg tænker, at det er jo det, der er sket for jer, når I står her i dag. I har hver især turet at give den anden jeres hjerte i hænderne. I har satset på, at den anden ville tage vare på det, og at den anden ville bære det roligt og bære det blidt, så det ikke tog skade, og det ikke kom noget til. Det kræver mod, og det kræver, at man satser noget af sig selv. Det er et stort ansvar, både at give og at tage, og det regner jeg med, I har gjort, fordi I nu står her med det eneste ønske at blive viet til hinanden. Og sådan står jo rigtig mange par rundt om i verden hver eneste dag med det ene ønske at blive forenet i ægteskabet. I dag så der måske flere, sådan er det altid lige efter jul og lige omkring jul. Der er noget særligt romantisk og dejligt ved at blive viet, måske lige i dag den 28.12. En dag håber jeg, I vil huske mange, mange år fremover. Jeg håber, det bliver en dag, der bliver fyldt med gode og varme minder for jer. Men det er jo ikke nok, at I kan huske jeres bryllupsdag. Det, der er vigtigt, det er jo, at I husker på kærligheden. Kærligheden til alle jeres nære. Kærligheden til de børn, der måske er og måske engang kommer. Men vigtigst af alt, kærligheden til hinanden. Kom jeg til at træde i det? Ja, så er det jo. Tag det som en kompliment. Det vigtigste, det er jo kærligheden til hinanden. Den må I ikke glemme. Nu kan jeg forstå, det er ikke sådan en helt ny kærlighed, vi har med at gøre her. Men netop måske af den grund, synes jeg jo, det er vigtigt at huske på indimellem at få kigget hinanden dybt i øjnene. Måske på en helt almindelig onsdag. Og komme i tanke om, hvad var det, der gjorde, at det var så dejligt dengang? Hvad var det, der gjorde, at vi valgte at blive gift? Og så bliver hverdagen måske til en festdag. Det var mine ord til jer, inden vi går over til den helt formelle del af ritualet. I har henvendt jer til Københavns Kommune med et ønske om at indgå ægteskab ved borgerlig vielse, og det ønske skal I nu bekræfte. Hvad er dit fulde navn? Lars Harding Knudsen. Og hvad er dit fulde navn? Tanja Ingerik Kremer. Og nu spørger jeg dig, Lars Harding Knudsen, om du vil tage Tanja Ingerik Kremer Hullebrænde til din ægtefælle. Ja. Og på samme måde spørger jeg dig, Tanja Ingerik Kremer Hullebrænde, om du vil tage Lars Harding Knudsen til din ægtefælle. Ja. Efter I nu har bekræftet, at I er ægte hinanden, forkynder jeg hermed, at I er ægtefolk. Tillykke. Tak. Så må der udveksles ringe. Så må der kysses. Kom,